Sådan der. Alle. Der er kamp. Skal lige vise sig noget sjovt. Ja, så det er godt, der er nogen, der ikke behøver at spare på deres ammo. I like it. Hashtag big spender. Hallo, en eller anden dude, åbn lige den der. Hallo, en eller anden dude, jeg gider ikke at åbne den der. En eller anden, der har Facebook, åbn lige den der. Thank you. Jeg er god. Det er dig, der gerne vil op og have boksen, er det ikke? Boksen, den er hernede. Jamen, jeg tror, den var skiftet plads. Max ammo. Der er en bag dig. Hvorfor er det, de altid skal holde gennem den her bil her? Nå for sådan. Der er Max ammo. Man kan sagt. Ah, læk. Ja, hvis du er på torsdag, så skal jeg hoste. Det er kun mig, der hoste. Au, vildt. Du smadrede mig lige, Sander. Vi kan til at strække luft på mig. Bag dig. Au. Over ja. Jeg er nede. Nej! Nå, det er ikke tidspunkt, man skal sidde og tåle i den. Hvor fanden er det? Nu må vi hellere begynde at tage det her seriøst. Jeg føler, jeg har mange penge. Nej, en fælde. Dejligt. Hey. Hvorfor gider den ikke op? Du skal jo se, hvor mange gange jeg har wasted mine aber i, hvad hedder det, i Nuketown, jeg spillede her tidligere også. Jeg fik jo aber, ikke også, så satte jeg det om til, i stedet for at det var på T med mig, så satte jeg det på 1, så jeg havde den på musen. Så hver gang jeg skal skifte over den til mit primary weapon, så trykker jeg altid 1, fordi det CSGO, og så fuck jeg op. Så kaster jeg den hele tiden. Åh, sådan er din heldige skid. Jeg fik han. Raygun. Ah, også. Også Raygun. Ja. Jeg var back og punchet min, hvad hedder den, M14. Ja, det er derfor jeg havde Wagon, jeg dræber altid mig selv med den. Jamen du skal jo ikke gøre det der. Du skal jo bruge den i hipfire, du skal bruge den i hipfire og skyde efter deres fødder. Okay. Ja. Det er ikke for noget at lide en ting, der hedder zombie. AAAAAH! Ikke løbe væk fra den. Du skal lige netop løbe væk fra den. Når du ved, at der er et eller andet lige ved siden af dig, så skal du ikke skyde. Medmindre du har en eller anden RPG, og du har den der ting, der gør, at du kan selv tage self-damage. Jeg pack and punch M14! Jeg fik bare. Bam, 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 bam! Hallo, gutter? Ja? Kan I ikke lige dræbe dem her over mig? Og der er det insta-kill. Jeg skal lige opgøre den her. Nej, M14. Den der startpistol, du kan købe på 500 på væggen. Okay, der er en eller anden, der gider åbne nu. Malte. Malte. Han faldt. Malte, kig her. Jeg står lige her bag dig. Prøv lige at kigge her. Prøv lige at kigge til våben her. Ikke? Prøv at se, hvor godt det er, når der kommer en zombie. Der er også kun runde 7. Ja, men... Den one-shot er helt op til runde 15. Duk! Duk! Og den har mega mange skud. Jeg kan godt lide gamle spil, vi har lige mange kills. Det er fordi jeg ikke fik nogen early. Og vent lige. Fuck. Altså det er godt, er du kan down. Det er der gider snart at åbne den dør, så jeg kan få et våben. Jeg har en fald. Ja, jeg har. Har du en fald? Ja, I er lige med B. Jamen, jeg tror, du sagde, den var okay. Så kommer jeg over, så skal jeg nok åbne der. Mm.
Hvorfor tænker I bare på boksen? Boksen, den hader mig i dag. Jeg har ikke åbnet boksen én gang. Hvad er det her? Jeg har åbnet den én gang også, så den, den gør sådan, du reviver en hurtigere. Skal jeg gøre det? Nej, vent. Jo, men ikke lige nu. Hvis du dør, så... Gammel smølsen er fra 2500, kan du så ikke åbne døren op til den der, det der rum der? Nej. Nå, jeg åbner heller ikke lige døren jeg for dig. Jeg har en kap 40, jeg vil gerne lige... Jeg vil egentlig gerne have et bog. Jeg har en amnesia. Åh, oh, seriøst. Du skal jo have taget det våben, jeg bruger. Der er ikke noget som helst godt. Altså, jeg er glad, hvis jeg bare får en... et eller andet. Jeg vil da gerne have en type 25 eller sådan noget, men det får jeg ikke engang. Jeg får RPG og alt muligt andet. Præcis. Shotgun. Shotgun er ikke det bedste i. Ikke med mindre det er den der håndpistol og one shot i tårnet 35. Hvem er det, der er orange? Malle. Nej, det er ikke Malle. Jo. Nej. Nej, Malle. Nå, jeg mener, det var ikke Sander. Men det var Malle. My bad. Malle? Kan du gå åben herop til Jogger? Ej, nu må jeg holde. Du kan nok ikke tjene det der lave. Ja. Det er der, hvor du skal hoppe. Det er nærmest en map, hvor du kan trap dig selv. Hvor er det henne? Hvad? Jeg har ikke åbnet døren. Jeg har åbnet døren. Jeg har købt jog. Men er det ikke kun fordi vi spiller sammen, at zombiesne de bliver dobbelt så stærk efter runde 2 eller runde 10? Jo. Jeg har købt jog, så der er åbent op, hvis du gerne vil have den. Prøv at se det her. Det her, det er startpistolen, det her. Hvorfor be, hvad hedder han, be Sander om at gå op og købe den. Sander, har du købt jog? Jog, hvad er det? Det er også det, der skulle jeg snakke om. Skal? Det er Quickerøj. Nej, job. Det er den der, der holder liv længere. Hvor er du henne, Sander? Hvad hedder det? Vil du se, hvor god den er, gammel smølf? Sander? Ja? Hvor er du henne? Jeg er her. Du går derop. Jeg har døren hernede. Det er mig for Jesper. Sander, kom. Hvor er du henne? Ja. Nå, der. Åh. Oh. Jeg har dig. Jeg gør det, tak. Kom, Sander. Kom op. Herop. Køb den der. Den der holder dig i live længere. Lad være med at bruge alt din armor på dem der. Så kan du tage flere slag. Og du ved hvordan Call of Duty liv det er. Det er ikke sådan du har noget bestemt liv. Det er sådan hvor du healer op af langsomt. Hvis du kommer helt derned på at du har sådan en helt rød skærm, så skal du bare løbe. Hold dig i live indtil det går væk. Men den der, den skal du gå efter at få hver bane, som det første, efter du har fået et godt våben. Alte, kan du godt lide os? Nej, det er Sander. Jeg kan ikke kende forskel på jer. I har begge to Raygun. Jeg har stemmen op også. Nu. Og så skal vi tage et kapløb. Åh, crap. Jeg kom. Jeg
pilot. Ja, to sekunder. Sådan der. Ja. Sådan, klar. Jeg har kun 5 armor tilbage alligevel. Det er det bedste fucking våben ever. Jeg kan godt lide, du kan godt lide det der startbom med, der du kan ikke lide Raygun, men de skader dig begge to. Mig? Nej, Malte. Jeg skulle til at sige, jeg kan godt lide Raygun. Den er sjov. Raygun, det skal jeg sikkert snart ud. Jamen, den er sjov, den siger jeg ikke. Raygun, den overvejer jeg, skal skrive. Hvor god er Raygun? Rigtig god, men Madle kan ikke finde ud af at styre den, så derfor er den dårlig til ham. Jeg har downet mig selv 3 gange på den side. Jamen, det du skal lære. Du skal lære at lave dem til 2, og du skal lære aldrig at skyde med den ved siden af dig. Vil der komme en masse op? Op ad trappen? Ja, bare kom herover og stå. Bare stå her, og så skyd dem hen i døren. Bare lad være med at spray. Gå efter headshots. Ja, nu kom det der manuelt op igen. Ja, jeg har dig, hvis det er. This is my spot. To sekunder, kan du lige dræbe? Jamen, det er sådan helt seriøst, Malte. Sådan der. Jeg har nemlig lige taget quick revive. Super. Jeg hitter lige boksen. Der kom lige 2 kaboom. Hvor mange jeg fik en piece. Hvad mener du? The Raygun. De bliver one-shotted. Det gør de i hovedet, eller så skal de have 2 i fødderne, men fødderne er altid det bedste. Forresten, Sander, den måde du skyder Raygun på, du skal ikke skyde på dem, du skal skyde der med deres fødder. Du skal skyde i hipfire, du vækker den uden at sigte den. Ja, du skal lade være med at sigte, du skal bare skyde, og så der så skal du skyde på deres fødder. Det er den måde du skader mest på. Fordi den reflekter, jeg kan ikke huske hvad det hedder det. Ja, men ikke kun explosive, den ryger også op igen. AOE damage. Jeg har dem alle, kom ned. Er det et godt spot? Hvor er I henne? I skal lade være med. Jo, det er et godt spot at stå deroppe, hvis du er solo. Fordi du kan altid hoppe ud herovre. Men jeg vil ikke foretrække det. Hvad hedder det? Gammel Smølf? Ja. Hvad sparer du op til? Ja, lige opgraderet. Har lige pakket. Nå, du har pakket på en til. Jeg vil spørge om du kan åbne ind til Speed Cola. Kan du åbne ind til Speed Cola? Nej, ja, den er mindst penge, mand. Ja, det ved jeg godt. Og jeg har kun Juggernaut. Du har 3 perks. Nej. Du må da bare spare op igen, så. Der er mange. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige det samme, men jeg har 0. Du vil ønske, du kunne sige hvad? Jeg har også så mange. Nej, jeg sagde, at der var mange. Ah, sådan. Ah, jeg er nede. Ja. Nej. Okay. Jeg har speed eller quick revive, hvis der. Så det burde ikke, det tager ikke så lang tid, hvis du dør. Præcis. Det var den der gjorde, du spurgte om før, den blå der. Den blå op herop. Den gør sådan, vi reviver dobbelt så hurtigt, så det ikke skal vente. Ej, men nu holder du. Okay, jeg kommer ned. Der er engang 2 meter også. Det ligger der. Ja. Det går hurtigt nu. Jeg skal bare den lille. Skal jeg revive ham? Jamen. Nå, kan du se, hvor god jobber nok er nu? Er der nogen, der vinder Speed Cola? Der er åben ind til Speed Cola nu, Andreas. Ja. Så du flygte den! Åh, crap. Ah, det er jo.
forresten, når du bliver downed, så mister du som, den der drik der, så du bliver nødt til at få den igen. Du mister alle. Ja. Du gør 4 gange. Hvad mindre der er en anden DLC, selvfølgelig. Fem nej, fem. Der er fem, fordi du kan have fire udover, hvad hedder det, quick revive. Der er stamina up, quick cola, quick revive, nej. Jo, stamina up, speed cola, double tap, og tomb. Det er ikke sådan, du reloader dobbelt hurtigt. Nej, så er der seks, så er der seks gamle smøl. Jeg kan godt bruge at hit boksen. Åh, oh, det var dårligt. Oh. Der. Jeg er der bare over. Jeg har dig. Jeg har gammel smøl eller Malte. Jeg har også quick revive. Nej, har du også quick revive. My bad. Hvad? Bare tage nuke. Bare tage nukesene, fordi vi behøver ikke rigtig mange point mere. Ja, jamen jeg kan bare ikke nå den sidste point. Jeg skal lige have op. Hvad vil du have? Bare lidt nå, hvor alt rigtigt var henne. Nej, jeg er skudt dobbelt så hurtigt her. Åh, Malle, jeg er fucked. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg er pænt meget rød inde i baren. Ja, det ved jeg godt, men det var fordi, du var lige foran mig. Men jeg tror ikke, du så mig. Men jeg troede, det var dig, der røg ned. Det var det ikke. Så jeg bare hjælp mig, så tænkte jeg, åh nej. Ej, det går virkelig godt ind. Det er fordi, du skal have den der Juggernaut igen. Den, kan du ikke huske den? Den skal du have. Mig? Ja. Ja, du mister den jo, hver gang du bliver downet. Hvor er den? Den stod den heroppe. Hvor ser du den? Der var den, måske dobbelt. Ja, følg med mig, følg med mig herovre. Den er nede ved det andet sted, hvor boksen er. Er du med? Ja, det er den. Ja. Den er står derovre. Og den er rigtig vigtig, så hvis du bliver down, så er det altid det første, du skal gå efter på. Det er altid, det er altid nemmere, du har altid nemmere ved at lære det, når du spiller sammen med andre. Fordi du kan altid blive revivet. Hvad hedder det? Malte? Ja. Hold lige, kan du se mig, jeg står lige foran dig? Ja. Okay, gør. Er det Mustang og Sally? Ja, jeg har Mustang. Skal vi ikke lige teabag? Jeg har også Mustang en særlig. Skal vi lige spray dem op i luften? What the fuck? Det er helt godt det der. Okay, hvad sagde I, man kan have 5 drikkels derude herovre? Nej, du kan have 4. Ja, i den her kan du ikke få 5. I det her, det er bare sådan en normal en. Der hvor du kan være hende der Misty eller sådan noget, for eksempel, der kan du få flere end bare 4. Der er et eller andet G-State. Hende lukker op til banken. Der er Max Emmer. Ja, bare kom ind. Dækken! Har du taget Max Emmer? Jamen, der kom lige nogen, der hele tiden stod i vejen. Ja, det er bare Jørgen. Oh, shoot it! Husk der er nej, det er eneste kill. Jeg er ligeglad. Okay, det kan godt være, at den går lidt af i runderne nu her. Jeg har ikke haft et andet våben, men hvad hedder det? Den er M14 endnu. Åh, oh, crap. Ej, den er de to her, jeg har nu. Mustang og Sal, eller hvad? Okay, ja, det er lige pludselig et sted, hvor der er fest. Ja, det tror jeg. Jeg troede, det var mit område, det her. Jeg
jeg har udfordret det gamle spil, så jeg vandt. Det er mit. Please move. Go away. I do not like you. Der er ikke noget, der hedder hit, når vi spiller det her. Jo. Der er nogen, der er nogen, der gerne vil lave det der tog med. Jeg kommer, jeg kommer. Nej, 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 jeg lavede lige en fejl, jeg ikke har lov til. Ej, hvor er det pinligt, det der. Og det taler vi ikke om, det der ikke. Højt er så død, jeg bliver hoppet i stedet for. Skal vi lige lade en være, så du kan få dine ting igen? Nej, jeg skal bare jogge, og så kan jeg klare, så kan jeg få dem. Det er bare i tænd, jeg havde lige fået alle pøkken. Typisk, der kan man få alle pøkken, så dør man. Nej, jeg har dem alle sammen i starten nu. Okay, men jeg smutter så. Høj. Jeg har fundet en ny, du må... Nej, jo, du må... Jeg ved ikke, om du kan train derovre, hvor jeg stod før. Kan du det? Jeg kan godt her. Okay. Du skal ikke blive sur, hvis jeg kommer derovre på et tidspunkt, fordi at jeg bliver nogle gange nødt til at løbe igennem, hvad er det, barn? Ja, præcis. Ja. Du ved ikke, hvor jeg står herinde, ikke? Det ved jeg ikke, hvor jeg står. Herovre. Sådan der. Jeg skal lige købe noget ammo til det her våben. Kan jeg? Hvor er man? Hvor har du taget sådan våben? Det er derinde i midten i lavaen. Men det koster 5.000, det koster 5.000. Fuck, gammel smøl. Nej, det er ikke gammel smøl. Hvem er det? Nej. Er det dig? Jeg kan ikke se dit navn. Ja, det vil jeg. Jeg har EMP, hvis det er. Ja, det har jeg også. De er mega gode. Ja, de er også mega trold. Ikke kast en herinde. Ikke kast en. Det er Max Armor. Ja, ja. Fordi at, husk, du kan jo slå, du kan slå Quick Revive af. Så... Kan man det? Ja. Så tager strøm fra den i sådan 5 minutter, og så når den er slået af, og et, vi kan ikke købe det, to, dem der har købt den, den virker ikke. Åh, hjælp. Hvor er du henne? Wow, hvor mange gange kan det lade sig gøre for en lille mand? Den er nok det dårligste våben. Jeg er fucked. Det var mig, fordi jeg prøvede at redde din røv. Jeg ved ikke, om du så det, men der var lidt mere end et par stykker bagved dig. Jeg er en ninja. Wow! Og det, hvad var det, der forsvandt der? Jeg tror faktisk ikke, hvad I havde det. Jeg er travlt med at løbe. Nu kan du op på det. Hvad for nogle våben har du, Sander? Jeg har ikke om. Har du ikke et andet? Du har en... Emtar. Hvad er dit lav? Opgraderer Emtaren. Breakeren, den er god stadigvæk. Det er Emtaren, jeg tænker. Plus at den der Emtaren bliver mere stabil, når du skyder med den. Hallo, du skal passe på. Pas på! Det er inde i midten i den der lille is-maskine-ting. Det er det på en måde. Se, den der. Det er derfor, du skal have jog. Jeg er nede. Eller er der en af jer, der kan tage ham? Jeg har ham. Jeg har ham. Nej, jeg har ham. Så der, tag den sender. Ja, tak. Den er ret. Åh, fuck. Har du ikke noget? Jeg skal nok komme over. Jeg ser, om jeg kan komme over til ham, okay? Jeg er derovre. Det er fandt mig. Nej, jeg er ikke alt for mange. Du skyldte lige på, du hjalp mig lige. Ja, ja, men jeg dræber dig, hvis jeg bliver sådan her. Nej, du gør ikke. Du kan ikke ramme mig med dem. Jeg kan ikke skade dig. Jo, jeg kan da godt skade dig, hvis jeg ikke bruger en zombie. Ja. Sander. Jamen, det kommer lige ansigtet på, og jeg kan ikke nå det. Ja, det ved jeg godt. Det er også en høj ord. Det er forståeligt, nå. Det er også første gang, jeg prøver. Man bliver også bedre. Du skulle se mig i første omgang. Åh, det var sjovt. Hvad hedder det? Gammel spil? Kan du huske, dengang vi lige begyndte at spille med hinanden? Vi kendte jo ikke, hvordan vi spillede. Eller vi vidste ikke, hvordan hinanden spillede, vi fuckede bare helt vildt op. Vi har i venstre for at få styr på det nu. Heldigvis. Hvor er den købt henne? Prøv at se for, at jeg lige... Nogen derude, hvor kassen er røget hen, jeg skal snart have et nyt våben. Den er hernede. Må jeg egentlig godt prøve at spinne på den? Jeg har ikke brugt det endnu. Nej, det må du ikke. Jeg har ikke mere. Jeg har ikke nogen. Hallo. Gammel smølf, har du også ved Raygun? Ja. Prøv lige at kigge her. Jeg har kun den her Malte. Men tag til den her. Det betyder min mås. Okay, så tag din våben. Så skal du også tage det, fordi jeg skal skynde mig at have et nyt. Jeg har kun to skud i den her øjeblik. Sådan der. Jeg har en piece, hvis det er. Tag den. Åh, fuck, jeg fik War Machine igen. Det er der. Ah,
Seriøst? Ja. Jeg magter armor lige hvor. Insta kill, det gør sådan, du skyder på, nakker på et skud. Sander. Jamen, jeg magter armor til min håndpistol. Jeg mener, det er sandt, det ved jeg ikke, hvad de gør. Så, det er, når du ser en zombie, med det der skelethoved dernede, det betyder insta kill, Sander. Yep. Så du kan knife dem. Åh, det er væk nu. Nu gælder det ikke mere. Det, når det begynder at blinke hurtigt, så er det væk. Skal man passe på med det fejl, har jeg lavet. Det hvad skal vi løbe rundt der sammen? Nej. Nej, jeg løber også rundt. Jeg kan godt tænke mig at prøve at lære at løbe rundt herovre, så... Det gør jeg. Det er faktisk et utroligt godt sted at løbe rundt herovre, fordi der er ingen, hvad hedder det, lava. Oh, insta-kill. En ting endnu. Vil du prøve at se det sejeste af dem alle sammen? Prøv at se den her, hvad den her den kan. Prøv at se, jeg kaster den. Så løber alle sammen hen til den. Ja, det er en abe. Det er sådan en afledning. Det er sådan en abe, der spiller på bongo-klokker, eller hvad de hedder. Ja. Så kommer zombierne efter den. Det er mega grinet. Eller skal du se noget? Skal I se noget? Skal du se noget, der også er sjovt? Sander, skal du se noget, der også er sjovt? Prøv lige at samle nogle zombier her, okay? Er I klar? Ja. Åh, oh, fuck. 2 sekunder. Der. Nu har jeg kastet. Biu! Hvad var det? Du har en EMP. Det er for, at de alle sammen begynder at sove. Hvordan for den? Hvad er det for en, man er? Det er bare også en, man får ved kastet. Man bruger den på en kravle, ikke? Og så står den stille. Ja, det gør de. Det er der gør dem, der går også. Hvorfor er det, at de alle sammen står her, og jeg dør af det til sidst? Fordi de går efter den, der bedst bruger. Hold en kæft. Det er hvorfor er det, de går efter mig? What? Mit speed cooler, det blev fjernet. Er jeres speed cooler også væk? Nej, det er ikke. Ja. Det er på grund af, at vi har brugt den her EMP tæt på den. Fedt. Det var det, der jeg snakkede om. Det var da godt. Ikke det er bare løgn. Jeg har fået EMP også nu. Jeg skal ikke have den. Men lad være med at tage den. Jeg får det også, det ikke gør. Jeg har bare ikke penge til at købe våben nu. Jeg har ikke mere i min hånd. Kan vi ikke lige lade en eller anden zombie vente, til vi får speed cool op med? Lad mig nakke zombien, Sander. Jeg vil faktisk gerne lige have et, Kan du ikke sende lidt penge? Hvem er det, der løber der med raygun? Er du den eneste, der faktisk ikke har en? Ja, jeg er den eneste, der ikke har en. Det har jeg sendt ud. Okay, løb mere rundt. Jeg er stuck. Værst lidt. Må godt få lov til at trykke? Ja. Tak. Er nogen af jer, der lige kan beskytte mig, jeg skal lige med? Ja. Ah, fuck. Vi bliver nødt til at beskytte ham. Alle sammen, jeg går i det cover, kom så, vi skyder dem. Der for points! Der er speedcooler tilbage. Åh, det var dejligt. Åh, der var blandt, jeg regnede med. Åh, shit. Hvad da? Jeg vil dem, der er ude herfra. Jeg ved ikke om du har set det, men jeg havde altså ingen chance for at løbe rundt derinde. Hvad så, kan du egentlig være lige i statsskolen end handelsskolen nu? Meget bedre. Hvad er det, hvad er anderledes? Bedre klassekammerater. Nå, var det, hvem var du sammen med sidste gang? Det var ikke så meget det. Også det. Det er en del, men altså... Også bare, at nu kan jeg rent faktisk også spansk. Det var også meningen, at jeg skulle have spansk på HG. Men lige præcis det år, jeg startede, der havde de taget spansk fra altså, læringen. Så de, wow, fuck. Er der tilfældigvis en anden, tilfældigvis en anden hurtig...
lavet alt det kravler. Altså det er det, der var mand. Men spiller I kun zombie? Ja, for det meste. Nej, det kommer lidt an på, hvad jeg føler for, hvad jeg har lyst til at svime. Se, jeg har en perfekt hammer nu. Jeg har hammer. Hvor der kommer mange løbende hen nu, ja. Jeg var lige ved at ikke få min raygun der, fordi der bliver ved med at spawne så mange. Så har man lige brugt alle de penge, man lige har sparet sammen næsten. Hvad dog? Ja. Det kan godt lade sig gøre at opgradere sådan en raygun. Ja. Ja, ja. Alting kan opgradere. Udover stavene. Jo, de kan godt opgradere, bare på en anden måde. Ja, ja. Det er mega besværligt. Ja. Eller det er det faktisk ikke, men først kan. Først kan jeg, så synes jeg bare ikke, at jeg lander op på den save. Ja. Er nogen, der har en zombie? Nogen, der hvad? Jeg går ikke. Ah! Den har ikke først med. Tis. Der er ikke selvfølgelig nogen af jer, der har fundet Max Samuel. Kan I ikke lade en zombie være? Jeg overvejer at tage et lille og gå af med riggeren. Lad en zombie være, please. Bare løb rundt med ham der, Sander. Sander, det er jo det. Du skal gå ind og tage den, nu er den væk. Du skal lægge den ind, og så skal du vente på, at den er færdig. Det tager sådan 2 sekunder, og så skal du gå ind og tage den igen. Sidst, det vidste jeg ikke. Du gjorde det jo med den anden der. Hvorfor? Hvad skulle være anderledes? Hvad mener du? Jeg opgraderede med Reagan. Ja, du opgraderede også din inventar. Nej, det gjorde jeg for lang tid siden. Nej. Ja, men der gik du også ind og hentede den. Kan du huske det? Kan jeg få lov til at tage en våben efter? Hvad var det? Hvad er der andre stående mig? Ja, det var en MPs. Kan du lige have en? Fordi, er der ikke en energi at tage den der, så jeg kan få nogle våben? Jeg har den der, tag den dog! Det er ikke min! Tag den alligevel, det er en hammer. Ja, jeg har haft den siden. Men verden er zombie egentlig. Og han står der og sover. Du er bare en idiot. Jeg slog han en form om det. Ah, det gjorde han! Det var ikke mig. Han er stadig ikke noget nøje. Du får prøve hjem iPhone. Nej, det er ved krig! Jamen, jeg er ikke flot skud sådan. Den er rigtig god, den er. Galile. Hvad sker der for, at I prøver at knife? Jamen, jeg er ikke flere skud. Det var dejligt, jeg fik Galilla, hvad hedder det, dit lav. Jamen, han har ikke flere skud, hvad gør vi ved ham? Hvordan gør du det der? Q-A. Ikke den op, ikke den op. Han har allerede bedre noget, vi ikke ved. Hvad gør han? Han lader være med at tage en granat op. Det gjorde vi alle andre i starten. Så døde vi. Vi alle sammen døde sidste en gang af en granat, vi havde i hånden. Det kan du ikke deny. Jeg har ikke været med. Hey, der er en Max herfra. Ja, jeg var sådan. Altså, vi har alle sammen en gang i vores liv prøvet at dø, mens vi havde en granat i hånden. Ja, det er en anden sag. Det var det, jeg mente. Har han gjort det? Hvad? Har han downet på det? Nej, det var lige netop det, han ikke gjorde. Det gjorde, har vi alle andre gjort, i gengæld. Ja. Hvem der fik den her? Det var vores. Overvej at tage DSR. Jeg tager DSR. For YOLO. Hvor opgraderer den? Ja, jeg tager YOLO. Jeg gik lige af med Reagan, der var oppe der. Hey, den kan stadig catch her. Jeg har man den opgraderet. Kan den stadig catch her, siger du? Ja, den kan stadig one shot, selvom jeg ikke engang rammer. Åh nej, jeg fik en bjørn. Det gør lige meget, at du får tilbage for den. Du spawner den anden sted. Bare hop ud. I believe I can hit the sky. Og DSR har one-shotet stadigvæk. I skal helst ikke løbe over til mig lige nu, jeg er ved at train. Hello, Andy. Ja? 18 og DSR har one-shotet stadigvæk. Hva? Ja, hvor er det for mig? DSR har one-shotet stadigvæk. Jeg har dig. Hold da. Sorry.
Er den live? Det gør da ikke mega ting, det er sådan her. Jeg fandt ud af, at din teori ikke passede i dag, dit løb. Hvad? Det der med, at man kan knife dem, uanset om de mangler hovedet i runde et eller andet, eller et. Det er ikke en teori, det er en fact. Det kan man ikke, for jeg er bedownet. Altså, det er altså ikke en teori, det er noget, jeg selv ved. Jeg skal bare det er sgu rigtigt, de har prøvet. Ja, og jeg også. Altså, siger du det forkert eller rigtigt? Jeg har dig. Sådan. Hvad skete der lige for det her? Hvad fuck skete der lige for, at du sagde sådan noget midget? Jeg vil ikke brænde. Altså, det passede ikke, hva'? Hvad? At det passede ikke, hva'? Ja. Jeg vil ikke godt snakke om. Det der med, at man knifer dem, når de ikke har noget hoved, så dør de lige meget hvad. Det skal virke ikke for mig, jeg er død. Vi gør det, da. Ja, det gør det. Ja, jeg kan ikke selv det. Selv det, fordi du knifede deroppe i hans hoved, så du ikke ramte. Åh, det er ild der. Det gør nas. Der er ikke tilfældigvis nogen, der kan give en hånd, vel? Jeg har ikke noget armor. Åh, jeg fik en sniper. Sniper, kill me, kill me. Er det DSR? Prøv igen. Jeg skal nok beskytte dig. Ja, A3. DSR'en er mega god, en one-shot er stadigvæk, har jeg fundet ud af. Men jamen, kan du godt ramme? Ja. Om jeg kan ramme, jeg har ikke ramt en. Jeg har ikke misset en gang. Jamen, er den mere accurate nu? Hva? Er okay, den mere accurate? Den der sniper, den er slet ikke god. Jo, det er en DSR. Jeg har en DSR'en til. Ja, er den mere accurate nu? Ja, der er opgraderet den, ikke? Nej, den er ikke opgraderet. Hva? Det er one-shot er stadigvæk, jeg er ikke opgraderet. Nej, fint! Ikke den. Ikke tage den her. Hvad end man gør på jorden, så må du aldrig tage den her center heller. Uh-huh. Ved du, hvordan du sender? Jeg troede, det var sådan en, du sagde, du havde. Nej. Det er den ikke også, det er særligt. Det er net. Jeg fik raygun. Den har jeg to af. Har du to? Ja. Ej, hvor sjovt. Jeg havde en, men jeg gik af med den. Jamen, jeg tog den bare, fordi jeg ikke har haft den endnu. Og så kan jeg godt bruge den. Hvorfor går du af med Wagon? Hva? Det er gammelt spil, hvorfor går du af med Wagon? Er det ikke det bedste våben? Jo, jeg tænkte bare for... Han vil hellere have Galil. Nej. Jeg har en sniper. Jeg tog den for en sniper i stedet for. En opgraderet Wagon, når hun køber med fuld ammo. Så vil du ikke med den. Ja, det har jeg også gjort. Jeg tænkte, hvorfor ikke? Så venter jeg bare på, at jeg går op for det. Jeg har dem også lavet mange lorte våben. Fordi uanset hvad, så kan du altid klare dem, hvis bare du kan train dem. Ja. Yeah. Nå, Raygun, den one-shotter stadigvæk. Fedt, man. De gode håndgranater herinde. Ja, Semtex. De her håndgranater, der er ikke, der sidder fast, når man kaster dem. De er mega gode, synes jeg. Semtex. Ja. Yeah. De er ikke gode, at de sidder fast. Oh! Fuck mit liv. Det var godt, du kunne få os dræbt. Mig? Ja. Er det ked af? Det gør nok. Det kunne en anden gang. Nej, jeg kan... Jo. Oh. Kan jeg få lidt hjælp? Æbe tid! Lækkert æber. Ja, jeg har jo æber. Vi skal bare kalde på mig. Vil du lige kaste en mere, please, så er du rigtig please, kaste en. Kom her. Nej, kast en i hovedet på dig. Det var det med, der smart. Det var ham, der kom løbende ind ad døren. Jamen, det ikke det. Jamen, jeg vidste ikke, hvad I gør. Jeg kan bare ikke gøre noget, fordi jeg ikke har jogget. Hvem er det, der skal mangle at blive revived? Det er mig. Jeg skal også snart bruge den til mig, hvis det her det fortsætter. Jeg kommer, jeg prøver. Jeg kaster en mere. Jeg kaster en... Sådan. Sådan der. Nej, der kommer mange!
Den er ikke udgang. Det er næste omgang. Vi bliver nødt til lige at gemme som i næste omgang. Jeg skal lige købe nogle ting op på den våben. Åh, jeg elsker den her DSR her. Den er mega sej. Den er også mere accurate nu. Nej, den er oppe på døren. Mega accurate. Jeg holder en i live, hvis det er. Jeg bliver rigged. Jeg er inde i det samme rum som dig. Jeg skal nok prøve. Jeg har bare reddet ham, jeg har gammelt. Gem lige en zombie, hvis I kan. Prøv at gemme ham der. Jeg har den sidste zombie. Prøv at skyde alt det, I kan. Nej, I skal ikke skyde ham der. Jeg har, I skal ikke skyde. Au. Nej. Okay, det er så ikke den sidste zombie. Jeg troede, det var den sidste. Gammelt spil. Jeg er hernede. Jeg er på vej. Jeg er lige ved det. Jeg stopper hende. Stop så! Gammel skridt! Red mig! Jeg har fået nuttet til at ind til min sidste map. Det er ikke snart til zombie. Jeg vil gerne snart have en... Okay, der er en kravler der. Ham må jeg helst ikke skyde. Hvor, hvad sagde nu, du? Den der. Jeg har skudt dig. Ikke skudt kravler. Jeg fik en æ. Det var ikke den sidste. Tak. Det er den der æb, der vi snakker om. Det var ikke den sidste. Alligevel valgte det. Hvor de henter efter den i sådan noget. Og jeg prøver lige at finde ud af, hvor man køber... Ja, jamen det er fint nok. Prøv lige bare lige at finde ud af, hvor man køber den der handelsag derovre. Du kan sætte den på 4, mener jeg. Men du kan sætte... Ja, hvis jeg var dig, så vil jeg sætte den til Q. Det er meget nemmere. Det har jeg. Jeg går lige over og prøver at boxe den lidt. Jeg vil gerne have et heavy. Ikke skyder mig nu. Jeg mangler lige at gøre nogle ting. Ej, lille muligt at gøre, når man har 100 zombier nakket op til det på. Hey. Ja, hvorfor har jeg fået den der bombe så mange gange? Jeg har fået den 2 gange. Jeg har fået den 2. Nok fordi den kan lide jer. Okay. Nå, der skulle han dem. Jeg magter det ikke. Jeg opgår det lige ved ikke. Okay, alle sammen gemmer jer her, og så skyder vi. Åh, det er en fed en, du har den der. Nej. Ja, den der er mega fed. Den er en lidt bedre udgave end hammeren. Den her jeg har. Nej, det er den ikke. RPD er faktisk dårligere end hammeren. Nej, den er, jeg synes den er bedre. Den er mere accurate. Jamen den er også lidt mere armor, men den anden skader meget mere. Eller skal vi ikke bare gemme os i sæde? Nej, det er ikke så godt. Ikke i den her bane her. Ikke når vi ikke kan få claim os. Nå, med de våben vi har. Nej, der er det ikke godt. Holder lige lidt op. Boah, fuck, jeg var lige ved at dø der. Husk nu Juggernog, Sander. Ja, men jeg kan ikke komme hen. Hammeren, den er bare rolig uden fast hand. Jeg kan ikke få en zombie mere, så de bruger bare lige 30 kroner mere, så har jeg fast. Ja, det må du gerne. Jeg har ordnet, at man kan købe den. Ind i huset. Ja, ind i huset, wow. Lige tæller, hvor mange hus der er. Ja, der hvor den der bank er. Ja, vi har den. Åh, jeg hæder mit liv. Åh, der er flugum. Hvor har du den? Ja, den er virkelig fed. Kan I bruge den her? Nix. Jeg har dig. Hvordan tager jeg? Hold kæft, du er død mange gange, Sander. Det er også første gang, jeg spiller, og det er oven i købet på originalen. Ja, ja, det tænkte jeg jo ikke over. Jeg tog den jo bare. Jeg tror Mike kan have været død mere. Ja, han har været død 32 gange i spil. Jeg kommer og redder dig sammen. Jeg lige ved at tro, du var med vilje. Tak. Åh, jeg var low. Nej, hej. Loltol, han tror, han har kvikket vibe, men det er faktisk mig, der har den. Jeg kan kvikke ikke bare ved at skyde en. Jamen, jeg elsker også den, der du har. Hvad har han? Jeg er død igen. Hvad har han?
Han har Kraus Revivirator, Ballistic Knife upgrade. Bare sådan lidt gammel smøl. Er der ikke en, der vil redde mig? Jeg er ikke med armor. Jamen, jeg er også en nede. Jamen, lolltrum, jeg er vigtigst. Jeg har æber. Jeg kan ikke gøre noget. Kom nu. Run first. Jeg kan ikke rigtig hjælpe dig. Kom nu, så hjælp mig. Hvem er det, jeg er? Jeg er inde i huset. Herover. Jeg kommer, jeg løber derover. Fanden, tag den anden. Nej, det kan jeg ikke. Bums. Nu døde de begge to. Ja, jeg er ked af det. Jeg har prøvet. Det er mere æbrende, ja, eller? Ikke det, jeg mister. Det er det æbrende, jeg mister. Åh, oh, god. Hvem kigger du på mig lige nu? Ja, ja. Oh, okay. Yeah. Kigger begge to på mig? Ja, yeah. Han er nede også. Jamen, jeg har ikke haft mulighed for at få jogging op. Okay, jeg prøver at se, om jeg kan lade være med en blok. Fuck, fuck, fuck! Der røg du også. Den blokkede mig. Åh, seriøst? Ja, ja. Tror vi har. Nej, jeg har ikke tabt den. What? Hvorfor er det min raygun ikke er her på? Jeg kan ikke skyde med raygun, når jeg er downet. Jeg har flere skud. Ja. Gik jo tør for skud. Lort. Bare lad mig det, hvis det er. Kan du nå det? Ja, skide godt. Fuck den gud. Nå, I vil godt redde hinanden. Ja, men vi kan jo ikke rigtig gøre andet. Ja, hvis du kan få dem her oppe, så har jeg, hvad hedder det? Ui! Åh, ikke blok mig! Hvor er der mange? Fuck! Du blokkede mig! Ikke dræb mig! Please! Don't do this! Don't do this to me! Løb! Jeg har den! Jeg har den! Åh, det håber jeg så det der! Så du det? Jeg løb igennem dem alle sammen, så du det gamle spil? Ja. Jeg kom igennem dem alle. Åh, hvor er for jog? Jeg har jog nu. Åh, det er dumt. Jeg har bare ingenting, jeg kan gøre næste omgang. Jeg kan håbe at få et våben, der er godt. Bom, bom. Er der nogen, der kigger på mig overhovedet? På dig? Jeg sidder og giver spor frem og tilbage. De kommer bagfra, fuck. Åh, der røg han. Ah, fuck, nice try. Ja, okay, runde 20, og det er Sanders første besøg også. Jeg må sige, at jeg prøvede første gang, der tror jeg nok, jeg døde i runde 5. Fuck, I revivede lidt gange. Jamen, så det er ikke gået bedre, vi er døde i... Jamen, det er fordi, du bliver ved med at sige, jeg har dem. Jamen, I havde ikke quick revive der jo. Jeg har revivet 8. Jeg havde quick revive hele tiden. Har du det? Jeg købte den som nummer 2. Ja, du købte den som nummer 1. Nå, okay. Vi skal på town. Det er den, ja, vi er på. Nej, jeg mener, transit. Det kan vi godt, men så skal vi jo køre bus og sådan noget shit. Det er fuldstændig ligegyldigt, jeg kan godt lide at køre bus. Jeg har buskort. Vi går på town. Jamen, jeg har knallert. Åh, har du en dagadak, hva'? En dagadak. Det gør fint, fordi de bare, når man lige laver håndtegnet, så kommer de bare løb. Så kommer de med deres, hvad hedder det, med deres gearkasser og deres turbo og alle ting, og bare fyrer det på, de der mekaner tøser der. Så der er sengerøven, og så kører det bare. Jeg ved lige, de vant til at få den i røven fra deres fængsel og sådan noget. Ved I godt, det der hængerøg stammer fra? Ja, det ved jeg godt. Det viste dem, at man var klar. Ja, og jo længere de var nede, jo mindre tog man for det. Ja. Bare find delene med det samme. Hvad tænker jeg det her? Ah, gammel, du står stadig i luften. Hey, lad os kravle under ham. Ja, jeg har taget den forkerte. Jeg har taget den, hvor man ikke kan opgå der. Kom videre.
Jeg kommer til at tage survival. Skal vi prøve? Der er ikke nogen perks. Der er kun en boks med, så. Der er ikke perks. Vi tager bussen. Bussen er sjovere. Jeg er mere avanceret. Ej, vi er døde. Ja, mig. Hej. Nej, ham der zombie var lige ved at rigge mig. Ja, jeg livede den jo. Åh, du var bare 15. Jeg er gammel, så vi den med højst penge hele tiden. Trist at se på. Jamen, grunden til, at vores penge den er så høj, og hans er så lav, det er på grund af, at han er hosten. Hostens penge den er altid lav, medmindre man har skåret net. Jeg er 60. Vi er syge net, jo længere væk vi er. Jeg synes, I skal gå ind. Du skal gå ind og, hvad hedder det, follow. Mig? Mhm. Jeg har glemt koden til min Twitch-profile, og jeg overgår aldrig at lave en ny. Jeg skulle til at sige, så vil jeg det med, hvad hedder det, modder. Det må du også gerne, hvis jeg får lavet en, så skal jeg nok sige det. Ja, men det er bare at gå ind til dig på YouTube, eller hvad er det? Det er ikke YouTube, det er Twitch. Jeg kan godt gå ind og forlå dig. Ja, gør det. Jeg har ikke det der program, tror jeg. Prøv lige at skrue lyden op, så kan du høre den der lyd, der skider i bukserne af hver gang. Den er seriøst vammel. Nej, hvem er det, der er pigen? Hey, jeg ved, at det her er vand. Det er mig. Hun er bare min ø. Hun er så kig. Det lyder på, at jeg er næren. Jeg er altid næren. Hvem er jeg? Nej, jeg er næren. Sikker. Gammel smøf, du er en hvide mand. Åh, jeg er ham der, der elsker os. Ej, nej, der er mor. En cheese! En cheese! Har I taget alle tingene? Hvad er nogle ting? Du skal tage den her over. Nå, ja, der skal man finde tingene. Har du taget turbinen? Den der. Hvad så, busse mand, Bob? Nå. Han er ikke med? Jo. Kun jeg kører gammel som en fag med nu. Så kan du lige ind og forlå dig. Hallo, jeg er buskort. Ja, men jeg har ikke noget om penge. Jeg har ikke dræbt nogen endnu. Nej, jeg kan ikke nå at lukke døren hurtigt, end I kan komme ind. Jamen, du blokkede mig, så jeg kunne næsten ikke komme ind. Er der nogen, der tog parten? Ja, jeg tog den der stod den der ting. Hvad er det for en ting? Den der til at sætte på spidsen af bussen. Åh. Jeg har bare ikke lige fået gjort det endnu. Kan I ikke åbne op? Okay, hvem er det, der har 1000 kroner? Ikke mig. Ikke mig. Og vent lidt. Jo, det er gammelt sult. Jeg kan se, du er grøn. Kom så, vi smider mod bussen. Kom her. Fuck dig og de buskort. Du skal imod nu. Ud. Okay. Jeg skal stå af, buschauffør. Hallo. I skal, hvad hedder det? Kan jeg ikke lige se? Jeg skal bruge en del på en. Hvad er det, den der M16, der står herude, man kan tage her? Den koster. Er du klar? Prøv at se. Hold at kigge. Nu løber jeg af bussen, og så kommer jeg tilbage på den igen. Er du klar, Malle? Ja. Ses! Ikke luk døren, please, så er du en faggot. Så er du en part. Den kunne jeg ikke købe, den er ikke råd til. Læb, kom så! Kom ned, bus! Jeg er i himlen. Ind! Hallo? Luk døren! Jamen ind! Nej! I lukker mig ud! Hej. I lukker mig ud! Hallo? Goddag! Jeg kan ikke høre, at de alle sammen bare hopper. Jeg er lige ikke. Gjorde det? Please. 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 Jeg ved godt, den kører hurtigere, gammel smøl, for jeg spiller der map med en duer. Hallo. Please. Jeg kommer. Oh my god! Vi skal bare ind i bussen, eller hvad? Nej, vi skal ud af bussen. Jamen, vi kan ikke komme videre, det er bare jo. Jo, udenom. Løb udenom. Ja, du kan bare gå igennem bussen, så længe du ikke står derinde i lang tid. Nej, bare gå derinde, så begynder. Nej, det gør ikke. Du kan godt løbe igennem. Jeg skal altså ikke bruge en zombie, jeg er ikke nok til våben. Jeg går over og åbner den dør herovre. Det er heller ikke. Oh crap. Prøv lige, jeg skal lige bygge noget på bussen. Nu kan godt være, at jeg dør. Se, nu sætter jeg den der på foran. Nu er en kofanger på. Har du åbnet der? Nej, det har du nu. Nej, jeg fik en revolver. Jo, den er faktisk god, den der. Må jeg lige se? Den er faktisk god. Jeg har opgraderet den engang. Jeg er faktisk okay sindssygt, den kan råbe. Hvad siger du? Nej, jeg tæller den heller ikke, hvad jeg skal ind. Jeg har ikke gavet nok også.
her sammen. Nu skal man lige slappe af. Jeg ved sgu da godt, hvordan man gør. Ja, men det er bare, jeg hedder noget. Så hører vi altså bare inde. Åh, oh, hammer! Nej, så får du hammeren! Jeg går FK nu, hvis... Men hallo, hvad hedder det? Den der, den one-shotter, altså. Hvilken en? Den der, jeg har revolver på den one-shotter. Ja, ja, den der Python. Ja. Nej, vi skal ikke åbne op ind til bussen endnu, eller ind til den her ting endnu, så vi kan komme op til gaven nok. Skal vi ikke bare vente, og så gå på bussen nu? Ja. Vi skal over og slå strøm til at komme på bussen. Jo, ja. Åh, oh, fuck. Lad en zombie være. Jo, fordi ellers så spawner de bare foran os, når vi kommer derover til farm. Husk at bygge vinduerne. Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg helt tiden. Koster det penge? Du får nej, penge. Nej, penge er det. Gør du? Ja. Har I set, når der er zombie i bussen, og så man kører, så vakler den bare? Ja. Det er mega renart. Har I set, når vi går rundt i bussen? Vores ben. Så ja, når man lige har spørt. Ja, diddle, diddle, diddle. Nå, her er mit stoppested. Vi ses. Okay. Åbn du bare døren. Åbn døren. Løb ud. Er der en, der ikke gider åbne her? Jeg samler tingene op. Ja, jeg har allerede en ting. Jeg har den til Gavin nok også. Jeg skal nok sætte min turbin, sådan at vi, hvad hedder det, kan holde strømmen i gang. Hey, der er en... Vi skal videre. Nej, please. Hallo, vent med at gå ind. Lad være med at gå ind. Jeg vil gerne ind til det der køleskab der. Hvorfor? Jeg har et våben af. What? Jeg er en Kan man lægge ting derind? Ja. Der er også en bank. Ja, det ved jeg godt, men jeg vidste ikke, man kunne lægge ting i køleskabet. Jeg har aldrig nogensinde brugt den der græslåmaskine heller. Jeg har ikke bygget nogen ting andet end turbiner og zombie shield herinde. Ja, du kan lave en græsmaskine, der er maskingevær og køre rundt med sådan en maskingevær ovenpå. Ja. Hallo, hvem ender på rødet først? 750, der åbner for den dør. Jeg skal nok gå åben. Jeg har åbnet nu. Nu skylder du mig nogle ting. Hvordan åbner man? Hvordan åbner for den? Jeg har en oprykning op for det at gælde. Ah, jeg har den her jo. Hey, jeg har smidt den egen. Hvad har du derinde? Den der... Den her. Jeg skal nok defend dig. Okay. Sådan. Så jeg smidt ind i køkkenet. Ja. Så. Ind. Jeg tog den bare fordi den giver os 400 point uanset hvad. Men jeg vidste faktisk ikke, man kunne lægge ting derind. Må jeg lige hurtigt sige noget? Ja. Du skal ikke skyde eller knife ham der, buschaufføren der, så bliver han sur og smider sig ud til sidst. Gør han? Ja, hvis vi gør det rigtig meget. Og han låser dørene. Ja, der er pludselig efter, hvis... Han låser dørene på resten af banen. Du skal da ikke gøre det, din... Hvordan smider han os ud? Han smider bare ud. Åh, oh, hammer, så god til at farme. Det var dejligt, ikke? Nå, jeg synes, jeg er smuk. Skal vi smut? Ja. Jo. Godt nå det. 10, næsten. Skal vi så ikke bare lige få taget en del ting? Jo, gerne. Nej, nu kan vi lige trække lige med. Nu trækker jeg lige ud af køleskabet. Nej, skal vi ikke lige se, om vi kan få strøm på, og så bare fyre den af her i? Ja, okay. Jeg er faktisk enig med Valde. Jeg har også lige trykket det her ud. Shit, ud af køleskabet. Jeg vil gerne have nye bane, men jeg skal bare lige trukke noget køleskabet. Ej.
Jeg skal nok sætte den her. Jeg sætter den her, der holder den her gang, okay? Og det finder den. Ja. Og pas på, så min, jeg kan ødelægge den. Ja, det er derfor, jeg står her. Jeg skal den ud, når man lyder. Har du fundet zombiehold? Hvad? Ja. Ah, man har fundet alle delene til. Bliver jeg låst inde her nu? Jeg har låst inde. Du bruger din turbine til at komme ud. Men den skal jo bruge at holde den der i gang. Det er lige meget. Hva? Det er lige meget. Fuck ja. Du har lige glemt mig. Glemt mig. Vi går ind i bussen. Kan I ikke lige vente? Jo, vi venter. Jeg ved også, at I ikke er gået, for I kan ikke komme ud endnu. Du glemte også mig, gammel. Hvornår stopper det der larm? Sådan der. Sådan. Den er i gang nu. Den er. Ja. Så kan man købe den nu. Nej, nu kan man slå strømmen til. Vi har slået strømmen til. Ja, men nu bliver den ved med at være der. Ja, hvordan, ved med at være der, turbinen? Ja. Hvordan gør du det? Nej, nu kan vi komme hen og komme ind i den der sted, fordi vi skal igennem bussen nu. Ja. Hvorfor hoppede jeg med ned? Det er jo ikke nogen stige. Fuck. Eller skyde buschaufføren, så kører han hurtigere. Han er allerede beskudt en gang, så nu bliver han bare sur. Okay, jeg lagger. Nej, det er lige meget. Der skal altså rigtig meget til. Sorry. Ej. Du dør, er det ikke? Og igen er det Malte, der redder læreren. Kom så. Så. Kør nu. Tak. Skynd jer en efter en. Sådan der. Jeg hader det der, hvor alle de bare løber. Jamen bare sådan alle sammen. Bare ingen af os kan komme ind. Jeg vil. Nå, der nåede vi ikke af os. Kan vi ikke komme op på taget? Hvordan har du gjort det, gamle smidt? Det gør du ved at tage stigen her om bagved. Derom. Men jeg kan godt sætte den op, men jeg har ikke lyst til at gå, fordi vi skal bruge den til noget andet. Ja, vi kan bruge den til to forskellige ting, Malte. Sætte den på bussen, det er en dårlig version af tingene. Hvad er den gode? Den gode er at komme op til Gavanok også. Boksen. Og man kan bare stå og campe også. Ja. Okay, vi skal ud af strøm. Jeg skal nok kaste granat, hvis det er. Granat? Vi skal huske at gå ud før, at den stopper, fordi ellers så skal vi til at betale. Betale for hvad? Ah, okay, det skal vi alligevel, for vi har penge i banken, det er rigtigt. Ja, jeg har altså ikke så mange penge. Jeg havde engang. Ja, nu kommer vi ud. Har du der hørt den fine? Løb. Pas på. Må jeg ikke se den. Er der åben? Ja. Skide godt, så gør jeg det rigtigt. Find delene. Nej, det er jo sådan. Find delene. Ah, jeg skal nok ikke skyde. Wow, jeg skyder med en håndpistol. Der er en, der lige hurtigt kan. Ikke tage Max armhånd, før jeg kommer. Jeg skal nok skyde. Nej, jeg har ikke flere skud. Kom bare lige, help me. Jeg kan ikke komme op. Andy, jeg bliver nødt til at bruge din hjælp. Så for lige kommer bag ved mig. Hvad siger du? Det er bedre bare at have imod. Du vil give vente med til Braxrum, indtil jeg kom i liv. Ja, jeg var nødt til at pushe dem ud i din bøv. Jeg tager ikke bussen. Jeg tager heller ikke bussen. Vi skal finde de der ting. Jeg har fundet batteriet. Vi skal bare blive i town, skal vi ikke? Jo. Har du taget den her ting til at komme op på loftet? Den er jo smidt. Den er bygget nu. Nu lukker det aldrig hernede, gør det? Hva? Nu lukker det ikke hernede til, gør det? Ikke mens vi er hernede, nej. Nej, det gør det heller ikke ellers. Det kan godt lukke hernede til. Skal jeg lige have mig, min pistol er derinde? Det er jo ikke det her. Jeg har dig. Åh, tak for det.
Skal vi ikke bruge den, eller hvad? Nej. Jeg kan heller ikke huske, hvor man får jog her i. Det er her. Er det her? Er det samme sted? Ja. Ja. Det var egentlig det, jeg prøvede på. Jeg vil også gerne have jog. Det er mega nice, du kan teleporte igennem rundt på den her map. Ja. Åh, ja. Jeg mangler 10 kroner for at kunne købe den. Hvor er der en spis om? Vi her. Jeg kan ikke ramme. Nej mere. Har du brug for hjælp til at komme derop? Nej, det er for. Nu tænker man jo bare sådan et eller andet sted, det er bare town, ikke også? Ja, det gør jeg i hvert fald. Ja. Skal vi vente til bussen kommer igen for at gå videre, eller bliver vi bare her? Bare bliver. Skal vi ikke bare have fast hand og alt muligt andet? Jo, men vi kan. Jeg vil gerne opgave mit våben først. Til Mustang og Sally. Tror jeg, der er penge op banken. Jeg har ikke nogen derinde. Jeg er Mustang og Sally. Forresten, det der sted, hvor man køber Semtex, er en af, kan I sætte jeres turbine der foran, fordi der er det sidste par til bussen? Jeg kan godt. Nej, jeg har ikke min, men ikke engang. Du har de gode håndgranater, Malle. Du kan huske, hvor det er. Ja, jeg har en turbine. Jeg ved bare ikke lige, hvor jeg skal gå. Kom herover, kom herover. Derude, hvor du... Ja. Kom herover, og så åbn der indtil. Med... Du skal gøre lige. Ja, jeg har dig. Og så tag den der del. Stigen over stigen. Tag den. Det gik godt. Ej, smil af planen, come together. Griner han bare. Det var mig, der grinede. Du er den sorte. Du er en dame. Jeg tror ikke, du har sådan et mandlig grin. Hun sagde, ha. Og han sagde mere. Nej, han lød bare hæs. Ja, du hører ham. Du er en dame. Du hører ikke på noget med gamle. Det var ham der, den anden der dame der. Hva? Hvor gammel var han, din ven der? Han går i 10. Han er 16 eller 17. Men han er bare en meget lys stemme. Mener du seriøst det? Ja. Jeg tænkte altså 14-13 år, ikke noget? Ja, det ved jeg godt. Han er også rigtig lille og sådan noget, men han går i 10. Og altså, han er lige så gammel som mig. Yes. Ja, okay. Hold da kæft. Jeg vil heller ikke gemme ham. Det er derfor, jeg ikke vil spørge ham, inden han var. Jeg vil heller ikke spørge ham. Jeg sad bare og tænkte, at hvis en 14-årig får lov til at spille det her, så er han bedre forældre, end jeg har. Fuck, nu er du lukket dernede til. Det er det, jeg siger. Ja, men nu kan jeg ikke få Mustang og Sally. Nej. Så bliver man nødt til at sætte det der jeg hader ved den her bane her. At det er, man skal så meget igennem for at komme ned til Pack-a-Punch, og så lukker den automatisk ovenikøbet. Ikke hvis man står dernede. Det er fordi, hvis ens turbine står for meget på jorden, så smadrer den sig selv. Og når den smadrer sig selv, så skal man til at sætte en ny. Ja, jeg ved det godt. Jeg er på vej til Pack-a-Punch. Hvor er gammel pøller egentlig blevet af? Hva? Hvor er du egentlig blevet af? Jeg er ved diner. Ja, han er løde. Han er heroppe, kan du se. Hvordan er du henne? Er du gået videre? Ja, jeg er gået videre. Diner, hvorfor er du gået videre? Jeg sender lige bussen videre til jer. Hvordan gør du det? Nej, bare. Så går det hurtigere. Ja, jeg tror bare, jeg løber tilbage, og så, hvad hedder det, står ved farm. Ja. Jeg kan bare ikke finde ud af farm. Jeg smutter altså også herfra, vi ses. Diner, det er efter min mening, det er det bedste sted at train. Ja, ja. Men kan du ikke holde en zombie? Skal jeg nok prøve. Ja, Max ammo her. Åh, lækker. Klar? Og husk lige at få det der buspart med. Hvad er det? Hva? Hvad er det? Det der til... Eller... Det der til Galvanobles. Ja, den har jeg. Okay, super.
Jamen dineren, er det den du er ved, eller er du ved starten der ved transit? Jeg er ved dineren. Okay. For jeg synes nemlig det der startsted, det er det bedste. Jeg synes også det er godt, men nu lander jeg lige ved dineren, så tænker jeg, det kunne lige. Jamen nu er ham der, hvad hedder han, bonghovedet der også. Hva? Nu er, hvad hedder han der? Malte. Malte der også. Der kan ikke rigtig bruge det til noget. Er du ved transit? Det er det allerførste sted, man starter. Mig? Nej, Malte. Nej, jeg sidder bare rundt og prøver at finde et sted at spawne endnu. Indtil videre spawner jeg ude i åben himmel hver gang. Ude til åben. Og kan du ikke finde noget ned? Nej, jeg prøver at finde noget ned, men den bliver ved med at spawne mig ude i et andet mærkeligt sted. Jeg tror ikke, den spawner der væk. Jo, han teleporter jo. Nå. Han teleporter den ham et random sted. Hvordan er det med teleporter? Det kan jeg ikke huske. Du skal finde en af de der lamper, der lyser, så skal du have et eller andet på hovedet. Og så skal du gå hen til den der lampe der. Et eller andet på hovedet? Nå, en af dem der på hovedet. Ja. Og så skal du gå hen til lampen, og så går den automatisk af. Nå. Så det er sådan her, som jeg gør lige nu. Jeg kan ikke se det. Kæft da, han er lige gravet ned. Den er en god. Hvis han ikke kommer, jeg får ham ned her. Nå, for gammelt spil. Ja, jeg laver skjoldet, faktisk. Du kommer ikke til at bruge turbinen mere, måske? Jeg vil ikke have den. Jeg vil heller ikke have den. Det er ikke godt. Hva? Jeg vil heller ikke have den. Det er meget gammel smøde. Vil du gerne have den allerede? Nå, jeg vil ikke have den. Hvad kan I to have 9000? Du har været downer to gange, og du har pack og punchet. Det er jeg bliver lige smidt ud. Hvor, hvordan? Hvad skete der? Det ved jeg ikke, jeg blev bare smidt ud. Nå, jeg tror bare, jeg kunne have tænkt sig. Ellers er det måske, at jeg kunne have tænkt sig. Vi ses. Det gør vi. Er du sikker? Ja, jeg gider ikke noget. Sige ja. Okay, ses. Næste gang kan vi så ikke lige lade en som vi er. Ja, jo. Jeg skal lige fikse noget. Valde? Jeg tror han er. Lige ved han ikke. Nå, jeg tror bare han er slukket. Åh nej, ham der sub, ham der fyren der sabber en, han er... Sabber en? Ja, ham der duden der, elektricitet duden. Ham der løber med sådan ham der løber med sådan en kæmpe... skjold eller den der slår med sådan en kæmpe pind? Ham der er strøm. Jeg ved ikke hvem der er. Bussen er her nu. Han skyder med lyn. Ja, jeg kender ham ikke. Værsgo. Og han havde stigen. Ja, jeg har den nu. Hvorfor? Fik du den, hva'? Ja, han var ved mig. Har du... gemmer du en? Nej. Gør du ikke? Nej, fordi jeg har ham der bossen efter mig. Han er ved at smadre mig. Så jeg kan altså ikke også holde øje med en zombie. Hvad, du kan ikke dræbe ham, eller hvad? Jo, det er bare lidt svært, når man, det eneste, man kan dræbe ham med, det er en knife. Og når jeg har en normal knife, så gør det med. Hvor er du henne? Over ved town. Well, shit. Jeg ville ønske, jeg kunne redde dig, men ham er dyven her. Jeg har den ting til klapper nok også. Jamen... så stå der stille. Jeg kan bare ikke gå ud i togen, fordi så kan han smadre mig. Han smadrer mig automatisk, hvis jeg går ud i togen. Han er med dø. Au! Ej, han er syg ud. Stop så. Nu kan jeg se ham. Ham der kender jeg ikke. Jeg kender ikke ham der. Åh, det var noget lort.
Hvorfor kan du ikke klappe ham anden end basics? Fordi det rammer mig, okay, han døde der. Fuck, det var noget lort i det, men det går nok. Kan man ikke blokke den her indgang og så bare camp? Nej. Lad være med at løbe videre. Vil du gerne spawn her? Ja. Hvor vil du hen? Hen til town. Vil du ikke hen til town? Ja, nej, jeg har ikke brug for at være ved town. Vil du ikke have jogget nok eller sådan noget? Det hjælper ikke, at den er. Jeg har kun 1500. Du har 1500. Ja, nej, 1500. Du har 15.000. Jamen, det mister jeg dem ikke? Nej. Nå. Det er kun, hvis du har mindre end 1500, så du får de. Tak. Kan du teleport? Ja. Wow. Det var da heldigt. Og her er boks. Lækker. Der er den her, jeg gerne vil have. Du må godt dræbe ham nu. Ja, jeg lader ham lige komme op til boksen. Jeg skal nok tage den ting, der ligger ved ham. Hvad er det for noget, når det er zombie shield, du har derude? Det kan være sjovt at sætte den der, så bare en eller anden, der prøver at løbe og står med ryggen til, jeg ikke set det, så bliver du bare blokket, mens der er zombie efter ham. Åh, jok. Vi skal lige blive sammen. Hvad så? Altså, vi skal blive sammen. Hvis jeg går til town, så er vi ved town. Hvis vi går til diner, så er vi begge to ved diner. Agtigt. Ja, ja. Det er også det, jeg tænker. Det er lidt svært, hvis du er i town, og jeg er i diner, og så du dør. Eller jeg dør. Ja. Altså, jeg kunne måske have gjort det der, og så komme hen til, at man kan jo være heldig. Problemet var bare ham der duden der, han var efter mig. Han, ja, det er noget. Jeg kan næsten one-shot en, hvis man har ham der duden på hovedet. Jeg har bare ikke noget våben, og jeg har pænt mange efter mig. Bare lige så du det. Gud og lave en teleport. Hvad mener du? Gud og teleport. Får man penge for det? Nej. Men hvis du kan ikke købe nogen våben. Jo, der er faktisk boksen her. Ja, det ved jeg, men jeg kan ikke komme derop, fordi der er masser af zombie. Bare gå derop. Jeg skal nok cover. Jeg kan bare ikke få nogen penge. Nej, men du har. Det ved jeg godt, men jeg mener, at jeg godt har brugt mange af dem der var der også. Fuck. Kan du lige hjælpe? Jeg fik hammer igen. Nice. Men det er to heavy. Jeg vil gerne lige have en mere. Bare hold en i live. Nå. Ja, jeg teleporter væk herfra. Lad os. Jeg kan godt tænke mig at komme til dig, jeg vil gerne have speed cola. Ja, jeg vil gerne have critical vibe og double tat root beer. Der er en lygt, tag den grønne. Okay, du tager den første telefon. Hvordan gør man? Der. What the fuck? Det er ikke hvilken vej jeg skal. Du skal bare blive ved med at hoppe ned i en ny en, indtil du havner et sted. Ja, jeg er i dineren igen. Hvor er du? Jeg ligger ude i et eller andet lort. Jeg kan bare lige sige. Altså, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle. Så jeg er død til den der ting, der sad på mit hoved. Men du spawner altid ved et lys. Ja, det ved jeg godt, men jeg vidste jo ikke. Jeg troede, det var fordi, man skulle løbe til stedet. Nå. No. Og det er død. Ah, det går nok. Du kommer alligevel ikke herind, så. Jeg kan se boksen lidt væk. Men jeg er ikke ved tavlen, det er lidt længere væk, end du regner med. Ja, der. Der er det jo. Ja, jeg prøvede simpelthen, at jeg komme hen til dig. Jamen, du er ikke der, jeg var. Jeg var på den anden side af boksen. Der over for dig, der på den anden side for dig, der for den side du kigger. Jamen, jeg hoppede jo frem og tilbage. Ja, jeg ved det.
my mouth. It's like a horse puked in my mouth, okay? Bare gå over teleport. Eller bare... Ja, jeg vil faktisk gerne være ved town, men... Så jeg kan jogge igen. Men ellers så køber jeg bare en våben på væggen. Du må aldrig lade den slå dig tre gange, uden at du knifer. Det ved jeg godt. Men det er lige... Jeg tror, det var lige der, jeg var. Nej, det var det ikke. Det var der, du var før. Hey, der er bus. Ja, det er town, det der. Du kan godt komme over, der er lava. Okay. Hvad? Du kan godt komme over det der lava. Ja, det ved jeg godt. Det kræver bare ingen af dem, der er på min hoved. Bare dræbe ham, hvis der. Hvad? Bare dræbe ham. Oh. Boksen er stadig der. Det er slet ikke heldigt. Det er altid mega akavet, når man lige spawner, så føles det bare som om, what? Ja. Jeg er glad for, at jeg havde så mange point. Ja, så det. Det bliver nødt til at hjælpe mig, hvis det er. Ja. Jeg må bare tage det, der kommer. Jeg fik den samme igen. 2 sekunder, jeg får lige et nyt våben. Oh my god. Åh, det var lækkert. Oh no. Det er lidt lortet åben. Jeg kan godt pack a punch, det egentlig. Ja, men det er bare ikke så meget armor. Kan vi åbne lige her igen? Hvem tager? Max ammo. Ja, den har været der lidt tid. Jeg vil bare gerne have æber. Når jeg er nede på 5.000, så gider jeg ikke mere. Sorry. Skal vi leave herfra? Ej, det er lige meget. Skal vi leave? Ja. Du tager først det tur. Okay. Ja, vi har smadret den. Sådan, nu er der en på. Så i. Det var det samme sted, som jeg døde før. Ja, nu døde jeg. Jeg er lige ved dig. What? Skyd muffle spray. Jeg kan ikke nå dig, hvis jeg ikke kan gøre det. Jamen... What the fuck? Jeg har ikke flere skud. Jeg kan ikke redde dig. Teleporten er der. Teleporten er der. Bare hop ned. Bussen kommer nu.
Sorry, jeg prøvede. Ja, de der gider der, det var også bare sindssygt, som de spawner. Sindssygt. Ender jeg ikke nogen steder? Jeg vil sætte på tavlen. Skal man løbe til der, hvor man vil hen? Nej. Det klarer jeg ikke, det her. Først når det sidste zombie der. Så prøver jeg at teleporte lige så snart jeg kan. Ja. Lad mig få den der teleport der klar. Cause I don't have any weapons. Hvorfor er der kommet i teleporten? Hvor langt til bliver sådan en teleport der? Et lille stykke tid. Hov, jeg er ved Rusty på. Og nu er jeg ved dig nu. Jeg ved ikke om man spawner lige på, eller om man skal løbe for at komme derhen. Man kan spawne lige på. Du er bare ret uheldig. Jeg vil dine nu. Okay. Jeg ser, at man kan komme derhen. Hvor er boksen? Ja, ikke hverken ved Deep Busty Boat eller diner. Der var jeg forældre. Den er heller ikke i tavlen. Så den kan være ved enten farm eller... der hvor strømmen bliver sat på. Men jeg bliver ved dig nu. Kan jeg godt forstå. Jeg har en MP5, der bruger man kan købe, så det er finere. Skal jeg lige lade en være, så vi kan komme rundt? Hvad? Skal jeg lige lade en være, så vi kan komme rundt? Ja da. Jeg er faktisk speedcooler og quick revive, og hvad hedder det, juggernog. Har du fået det igen? Ja. Men det er fordi, jeg ikke kan komme hen til det der byer der. Spawner du bare midt ud i ingenting? Ja. Det er dumt. Nu kommer bussen. Hun sagde et eller andet, I have better things to do than get zapped by lightning. Vil det sige ham, når han kommer? Ja. Vil det? Ja. For jeg så ham også. Han var nede ved The Bus Depot, faktisk. Jeg er lige på vej ind i portalen. Oh my god. Please. Der er en tilbage. Jeg har en her. Han går. Jeg kan godt lade ham lige. Åh, det er lige ved tavlen jeg er hver gang.
Oh, jeg vil bust depot. Så får quick revive. Nej. Så er det en chirk, og han bare lige får hat. Jeg vil bare gerne hen til farm lige nu. Hva? Jeg vil gerne hen til farm. Så jeg kan få dobbelt tabt udbyen. Men jeg ved ikke, der, jeg spawner sådan et sted, hvor der er en bus. Der smadrer. Og jeg har ingen fornemmelse om, at jeg, om jeg, åh, jeg vil, der ved dig. Nej, er, ja. Du, er du løbet til farm, eller hvad? Nej. Jeg er stadig. Og så er det quick revive, eller speak cola. Du smutter også, eller hvad? Ja. Ja, vi ses. Er du taget afsted? Ja, nu er jeg ved boss depot. Åh, her er bussen. Bussen, den er ved boss depot. Ja, det ved godt, den lige været på town. Nu er det lidt ud. Du kender godt banen Naks, der er en solen, ikke? Den der, hvor du er et sted, hvor der ikke er noget overhovedet. Ja, præcis. Ja. Du kan komme derhen i transit. Kan man? Ja. Hvordan? Jeg er faktisk nu. Men er ved sådan en majsmark-agtig, og så skal man finde derhen. Jeg kan godt gå derhen nu. Der er faktisk jeg var, jeg har været ved majsmark 3 gange. Ja. Jeg går faktisk derhen af nu. Det var da jeg ikke vidste, hvor jeg skulle gå hen af. Du må lige fortælle mig, hvilken vej jeg skal gå, hvis jeg skal derhen. Er det der, boksen er? Nej, den er ikke ved mig, smak. Mig smak, for den er midt ud af ingenting. Det er bare et lag. Sådan der, nu er jeg der. Nej, det var en solen. Jeg var bare kommet hen til farm. Hvor prøver du at komme hen? Hvad? Hvor er du på vej hen? Jamen, jeg kan godt lide at være her. Jeg vil også gerne derhen. Hvis du lander med dig ude i majsmarken, så skal jeg nok vise dig, hvor det er. Ja, jeg har allerede. Ja, lige der ved, hvor der er masser af majs rundt om dig, ikke? Jo. Ja, der har jeg været mange gange. Der er faktisk også et hus lige ved siden af, ikke? Det ved jeg ikke. Jeg, det kan godt passe. Der var sådan en lyshold ved mig. Ja, men det hus derinde, der kan du købe Bowie Knife. Den er mega nice. Ja. Jeg prøver bare at teleporte rundt. Hey, du er her. Du er her. Ja, hvad så? Åh, det er nøj. Det kommer 2 zombier her. Ja. Jeg skal lige knife fra mig væk. Hvilken vej? Åh, er det herinde? Ja. Er det ikke fedt? Jo, fuck, hvor nice. Lad os se. Du kan godt genkende det, ikke? Jo, men jeg har aldrig spillet med appen. Plejer der ikke at være tag her? Jo, nu skal du forestille dig, vi er jo inde i fremtiden nu. Det der andet, det var jo i 2. verdenskrig, så det er jo blevet smadret. Det var da bare mega nice. Hvad kan man købe her? Ingenting, men der er en part. Ja. Der er 2 parts, faktisk. Nu har jeg lige taget den. Det ligner en bombe. Hvad gør vi? Smadrer den ene zombie der. Ham med den ene arm. Okay, nu smadrer vi dem begge 2. Sådan der. Jo, de vil dø. Hvad gør vi? Vi smutter. Wow, fuck, hvor nice. Men det er jo egentlig et godt sted at train. Ja, det er rigtigt. Bortset fra, at der ikke rigtig er noget ammo, hvis man har brug for det. Hvor skal vi her mødes? Farm? Ja. Kan du så ikke stå der, når du er ved farm, og du ved, at du er ved farm? Ja, jeg er her nu. Farm, den skal du faktisk selv gå til. Ja, det ved jeg godt, men jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal gå.
Når du er ved den der rigtig, den der mørke tog, ikke den der røde tog, men den mørke, så ved du, du er i området. Ah, okay. Fuck. Den er ved den der røde tog. Ja. Sådan der, nu er jeg. Det her også boksen er faktisk. Ja, det ved jeg. Den vil jeg meget gerne prøve. Jeg vil bare gerne afsted, og så videre. Jeg kan forstå. Okay, nu er vi sådan en tyk, gul tog. Ja, det er omkring power station. Jeg fik lige pipe. Hej. Sådan. Wow, jeg kommer kun til, hvad hedder det, diner. Det er den eneste, jeg kommer til. Okay, nu er jeg i town. Og så... Der. Sådan. Nu er jeg ved sådan en bus igen. Det er ikke der, det ved jeg. Okay, nu er vi sådan en helt mørk tog. Ja, ah, det er ved broen. Det er ved broen. Hvorfor kan jeg ikke finde det? Altså, jeg ved bare, du skal løbe lidt langt, faktisk. Ja, ja. Men jeg kommer hen til sådan et kæmpe træ, hvor der står sådan en bus. Med sådan et lys, hvor det ligesom er sådan, som om solen er i venstre side. Kender jeg ikke så. Kan du ikke se min stream eller sådan noget? Okay, nu er vi sådan et mørkt sted, hvor det virker som om, der ikke er noget. Ja, jeg tror hvor faktisk, der er masser af sten rundt om. Ja. Hvilken vej? Hen mod der, hvor søjlen den er? Gå hen imod den min pil. Når den forsvinder, så vil det sige, at du går direkte imod mig. Ja. Hvad? Fordi jeg er her. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan gemme en. Sådan der, så er du her. Hey, reload. Ja, jeg er to skønne. Okay. Jeg løber op i farm. Ja. Hvad var det, man kunne få herop? Double tap root beer. Nå ja. Remington. Okay, der er en zombie tilbage. Hvad skal vi der nu? Hvad? Hvad skal vi så? Jeg ved ikke, der er boksen her. Åh, jeg vil gerne prøve den, hvis der er. Eller bare, skal vi ikke se, om vi kan få pack-a-punch til at køre? Jeg har brug for pack-a-punch, den er sikkert one-shot. Ja, det var den sidste. Nej, det var det ikke. Det der er den sidste. Nej. Der er en blære hernede. Han kommer så nok op den anden vej, men... Nej, han kommer ikke hernede. Han hopper ned. Nu hopper han op. Hvad gør vi? Du går hen til boksen, så jeg holder ham væk. Double pistol kan jeg ikke bruge. 2 sekunder. Skal jeg faktisk gå nok op på den? Ja, det er godt. Jeg fik RPD fra Python. Kom så. Jeg fik Type 25. Den er ikke så god. Nej, det er. Åh, han er så irriterende.
Foxen. Skal du tage ham? Hvad? Skal vi ikke lige bygge den her havetraktor? Jeg har fundet, har du fundet med skinkevær? Ja, og der er også en eller anden part her. Der er en eller anden part ved TV'et. Der har en eller anden part derude for den der kino, der shit fuck. Ja, det er til jetgun. Jeg ved ikke, hvor vi kan bygge den. Er den god? Nej. Kan du tage ham igen? Ja, skal jeg lige finde havetraktor ting? Ja, jeg har fundet to parts nu. Havetraktoren er det her. Sådan, den er lavet. Jeg vil gerne have det, jeg vil gerne prøve det. Det er en smule sjov. Altså, hvis vi skal have den her ting til at køre, så skal vi også have en turbine. Skal man? Ja. Hvorfor smadrer den ikke noget? Fordi det, vi skal have en turbine. Skal vi ikke? Nå, nej, jeg mener til Cake Punch. Prøv at sætte turbinen. Sådan. Hey. Hvor er det skyder? Hallo, tag turbinen. What? Jeg blev skadet. Er det? Ja, nu dør vi helt. Hvad? Nu dør vi helt. Hvorfor? Det er turbinen, der gør ham stærk. Er det ikke? Hvad? Er det ikke turbinen, der gør ham stærk? Jo, jeg blev lige fanget i bussen. Det var nederen. Sorry, det vidste jeg sgu da ikke. Det var da kogt. Nej, men jeg vidste heller ikke, han kom. Men jeg troede, det fungerede fint, men jeg troede, turret skyder alligevel. Jamen, det er ham, der skyder, det skader ikke på ham. Kun knife, det gør det. Hvorfor skød den der på ham? Det ved jeg ikke. Det er nok bare, fordi den er fjendtlig. Men den begyndte først at skyde dengang, hvad hedder det? Jeg satte den her turbine jo. Ja. Det var også lige, der var en appeared. Fuck. Damn. Hva? Daniel. Oh, fuck. Jeg er det med træt nu. Ja. Yeah. Vi har fået 6 followers i dag.